trapperne. Og vi vender op for dagens program. Togus, kan lige komme og trykke på knappen. Og lige vi ser i dag, så skal vi så arbejde med romantikken. Det var set mig aldrig. I dag der skal vi så analysere et digt. Og er der en, der kunne tænke sig at læse det her digt op? Oliver! Ja, der var engang en ko, og den kunne godt lide græs. Den tog den lange rute ned ad bakken, hvor ingen kunne se den. Og ikke et øje var tørt. Ja, lige se, det her er så dagens program. I har 25 minutter. Ej, det vil give det. Okay, 27 minutter og 17 sekunder. Så er vi gået på kompromis. Og hurra for det. Timen er begyndt, folks. Sæt jer på jeres pladser. Så i dag der skal vi repetere atomfysik, og vi skal have alfa, beta og gamma. Vi skal bare huske, at protonerne dem har vi i beta-minus-strålingerne. Beta-minus her. Folks, er der nogen, der ved, hvilken en af strålerne, der er den stærkeste stråle? Ja, sol. Det er gammastrålen. Beta. Alfa. Kviksølv. Gamma var rigtigt. Ja, som sagt, så er gamma den stærkeste stråle, og det er den, fordi den har en større frekvens end de andre stråler, og det er en elektromagnetisk stråle. Og så skal vi huske, Patrick, må vi ikke gerne få en pause? Ja, det håber du på. Jeg tænker, om vi ikke skulle tage plusreglen en gang mere, for det skader ikke at være på den sikre side. Jamen, Christian, den har vi gennemgået så mange gange før. Nej, Elisabeth. Det skader ikke. Okay, det er altså sådan, så vi siger 2 plus 2 lige med 4. Er I med, børn? I er jo helt stille. I får et papirark, og I skal huske, at facit står på næste side, og det må I meget gerne bruge. Ej, men Christian, det giver jo ingen mening. Lad nu være, Emma, lav far. God weekend. God weekend. Hvad med den aflevering fra december? Hvornår kom den? My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. I could teach you, but I have to charge. Jeg har rettet jeres stile fra i mandags, og jeg vil sige, at pigernes var super gode. No surprise, drengenes. Det kneb lidt, og der var nogen, der var rigtig slemme. Og jeg nævner ikke nogen navne. Donner, Frederik, Mikkel. Men når vi skal op til eksamen, så er der no mercy fra Sinser. Se det bare. Det er meget. Melvin lå på tastaturet i år. Tillægsord på hovedpersonen Richard. Er der nogen, der har en... Ja, Luna. Jeg er glad. Super godt set. Bendix. What? Hvordan ser man det? Det forstår jeg ikke. Han er jo mega negativ. Shh, piger. Gå en indånding, stræk hænderne over hovedet. Namaste. Namaste.
Jakob, skru lidt ned på musikken, ikke? Annika, Erik. Sluk den musik, Jakob. Nå, skal vi komme i gang med danskundervisningen. Så, Nina, i dag, der skal vi have om analyse. Og hvad leder vi efter i analyse? Så Nina, vi skal i dag analysere digte. Victoria? Du har stadig analyse forkert. Ja, jeg var heller ikke så god til dansk i folkeskolen. Henrik, kan vi få en brain break? En brain break? Ja. Nej. Henrik, kan jeg godt låne nøgler til computerrummet? Selvfølgelig kan du det. Yes, Nina, vi har også lige nogle regler til sidste skoledag, og den første det er ingen papirskum i gården, og så er der heller ikke noget vand indenfor, og den sidste det er i showet, der må I ikke have nogen bananer.